Der er gået 2 år nu. Der er ikke gået en eneste dag, hvor jeg ikke har savnet dig. Vi kan ikke løbe om på det, der er sket. Men jeg håber, du er et bedre sted nu. Og jeg vil ønske at give dig et fred. Så håber du vil tilgive mig, når jeg en dag ser dig på den anden side. Jeg elsker dig, far. Mikkel, du skal da ikke ryge. Du er 17 år gammel. Jeg stopper, du stopper. Okay, det er jo svært at sige. Jeg er jo afhængig. Det du er ikke det sted, jo. Kan du huske dagen? Helt skidt. Dagen vi så vores første smag. Det er jo ikke stoppet siden. Ja, du har ret. Jeg er ikke en særlig god rollemodel for dig. Men jeg savner dig, Bo. Kan du ikke snart komme tilbage til os?